I første udsendelse var vi herude at fiske med T-67 Dorie af Hanstholm. Og skipper Christian satte Dannebrogsflag i en torsk, vi havde med ind, så vi kunne kende den. Torsken blev købt til eksport til Boulogne i Frankrig. Den blev læsset i Karls kølevogn, og vi fulgte ham til Kruså, hvor han fik ordnet sine papirer og plomberet vognen. Det skete omkring midnat, og Karl var startet tidligt om morgenen. Så nu er han ved at være træt og trænger til en hvil. Må han snart kunne finde en rolig resteplads, hvor han kan sove. Og så er der køjs. Som Karl selv siger, hans køje her i styrehuset er bedre end en førsteklasses hotelseng. Uha, klokken er blevet mange, så vi må videre. Nu nærmer vi os grænse nummer 2, grænsen mellem Tyskland og Holland ved Nordhorn. Her skal Karl bare vise sine papirer på lasten, bilpapirerne og papir på, hvor meget olie han har på tanken. Wiedersehen.
Efter 12-årgangen er Karls næste tanke vaskes, barberes og en god gang hollandsk morgenmad. Her i cafeteriet, lige ved grænsen, mødes chaufførerne og snakker sammen om, hvordan vejret er der, hvor de kommer fra, eller fortæller om morsomme eller dramatiske oplevelser på landevejen. De tre, der sidder her, er undervejs til Lyon. De er fra samme firma som Karl, og de har aftalt, at de skal mødes her og drikke morgenkaffe. Du har over til at købe sådan nogle. De koster 20 franc. Så har man oplagt til en god kop kaffe. Ja, det vil jeg. Synes du? Ja. Det er fra vel, der skal være med at flytte vejen. Det kan være, vi skal hvile lidt. Det er også dumt. Jamen, det længere skal vi også hvile. Ja, det er dobbelt hvile, så. Ja. Det er rigtigt nok. Vi kører foran. Jamen, der kommer. Ja. Vi tager den vej med os, jo. Vi ses. Holland er kendt for sine mange kanaler. Karl har nu kørt et par timer og trænger til at komme ud og strække benene. Man kan jo lige så godt stoppe et sted, hvor der er pænt. Det er ikke Karl, hunden kigger efter, men derimod en flodbåd, der kommer på kanalen. Den skal igennem denne typiske hollandske vippebro.
Og så er Carl på farten igen, og kommer her forbi et andet typisk hollandsk landskab. Carl har indhentet de to fra cafeteriet, der skulle til Lyon. Grænse nummer 3. Grænsen mellem Holland og Belgien. Her går det meget nemt. Han skal bare vise vognens papir til tolleren og kan så køre videre. Videre gennem Belgien. Nu er han lidt travlt, for det gælder om at være fremme ved grænsen nummer 4, Belgien-Frankrig, kl. 21. Der åbner de for overførsel af lastvogn. Her skal plumperne fjernes igen, og en fransk dyrlæge undersøger, om fisken er i tilfredsstillende stand til indførsel i Frankrig. Det lader til, at han er tilfreds. Frais, bien conservé, il est bon. Meget fint, lige til at servere. Nu skal Carl have alle papirerne set igennem og stemplet. Papirerne på fisken afleveres her af dyrlægen, der siger, at alt er i orden. Carl opgiver vognens nummer. Og betaler 12 af olie på tanken. Så er alle papirerne ved at være klar. Sådan, så kan Carl køre til Boulogne. Nu er turen ved at være slut.
Karl lægger sig til at sove. Han er spændt på, hvor længe han får lov til at sove. Det er arbejderne på importørfirmaet, der vækker ham. Det er morgen. Portene åbnes. Man er ved at gå i gang herinde i importørens hal. Det kan nok ikke vare længe, før Karl skal vækkes. Men så er freden slut. Mens Karls vogn læses af, sidder familien Millinære og spiser morgenmad. Her er Florence, Christine, Monsieur Millinære, Valerie, Bertrand og Madame Millinære. Et on n'entend rien, ça tourne, c'est pas une blague, j'espère, parce que j'ai pas envie de manger trois fois des pains. Den ene hund, Linda. Og her tigger den anden hund, Mirabelle. Far foreslår, at man til middag skal have fisk. Det synes næsten alle er en god idé. Florence er ikke vildt begejstret. Monsieur Millinaire sætter en tændstik i på husketavlen ud for poisson. Det betyder fisk. De tre store piger skal i skole. De følges med faren noget af vejen. Og Bertrand og mor bliver hjemme. Lige overfor, hvor familien Millinaire bor, ligger den gamle del af Boulogne, som er omgivet af en bymur. Mor og Bertrand skal ud og købe ind til middagen. De kommer her neden for bymuren og går gennem en af de sjove porte, der er i muren. Den gamle bydel i Boulogne stammer helt fra det 13. århundrede. En af Boulognes fiskehandlere har købt vores fisk. Du må måske spørge, hvorfor man i Frankrig importerer dansk torsk. Man kunne jo selv tage ud og fange den. Men den danske torsk er friskere. Vi har i dag mandag. Den torsk, som fiskehandleren nu har købt, blev fanget i fredags uden for Hanstholm. Den franske fisker skal være ude 3-4 uger for at hente den samme torsk. Så er mor og Bertrand nået til markedspladsen i Boulogne for at se, hvad de skal have med hjem. Det er
8. 8,60. Voilà, mademoiselle. 8,60. À quelle heure? Après, non, pressez-vous. Allez, tiens, bon. Ça coche en tout, hein? Des golden. Le vin de poule, ça va? Oui. Des. Elle a des bons côtés. Her er fiskeforretningen. Ja, det er ikke alene fisk, der kan købes her. Der er alt fra grøntsager og til... Hov, hvad var det? Var det ikke vores danske torsk? Jo, det var det jo. Og her kommer Madame Millionaire og Bertrand. Og mor spørger Bertrand, om de skal købe den flotte torsk. Og det gør de. Bertrand synes, at det er den eneste rigtige måde at gå ned ad trappen på. Sådan renser din mor sikkert også torsk. Og må ikke alle små drenge leger lige sådan i Danmark, som Bertrand gør her i Frankrig? Bien. La phrase suivante, donc maintenant, Christine... Au 72e étage, à New York, sådan ser Christines klasse ud. Je fus saisie par une suffocation agréable. Bien, alors là vous avez employé quel temps? Le plus que par le passé antérieur. Bon, le passé simple. Det er praktisk med navnet på kitlen, så kan man huske, hvad hun hedder. Og her er Valeries klasse. De har regning og sidder og regner for sig selv. Mor kommer først løgskiver i vandet. Derefter en lille smule timian. Og så til sidst torsken. Så skal den bare koges. Og så må far og de tre piger godt komme hjem til middag. Her er Monsieur Millionaire på sit kontor. Han har en virksomhed, der sælger nedfrosset mad til restauranter i Frankrig. Hov, det er middagspausetid. Her i Frankrig, som så mange andre steder i Sydeuropa, holder man pause 2-3 timer midt på dagen. Far tager pigerne med hjem fra skole. Her er Florence.
Og her er det Christine og Valerie, der bliver hentet. Og mor har torsken parat. Voilà. Monsieur, il est très bon ce poisson, il faut en manger, bien sûr. Ça rend intelligent, Bernard. Oui, un petit morceau. Et tu vas voir, quand tu l'auras goûté, c'est excellent. Et pas tant. Tu auras le drapeau aussi, tu en manges. Allez. Avec laquelle, alors? Avec du citron. Okay. Allez, on commence par toi. Non, mais par toi, normalement. Voilà. Après, le gars. Bertrand får det første stykke. Det med flaget. Voilà. Voilà, c'est très beau. Allez, regarde avec le drapeau. Tiens. Men det er flaget, han bedst kan lide. Katten vil i hvert fald helst have fisken. Du prøver ikke sauce, Florence? Nej. Du vil gerne aller prendre la Yoli. J'en ai. Non, son amour, du cabillaud est véritablement. Her hos os får vi sennepssovs til torsken. Men i Frankrig tager man 4 fed hvidløg og knuser dem i en morter og kommer mayonnaise i. Det smager skønt. Qu'est-ce que vous dites comme de terre? Florence. Oui, je veux bien ça, je sais pas. Alors toi, Alors tu sais, raconte-le. Oui. Tu sais ce matin, il y a Bouboule. Allez, mange bien. Det var ikke meget, de levnede, synes katten. Så er ringen sluttet. Karl er igen i Danmark for at hente ny forsyning af torsk til Frankrig.